er meget dansk herude. Der er en god hockeyheld der. Man kan være flere dobbelt så mange ind i haren. Det er banen, der spiller, mens de lægger is på. Kampen skal lige til at begynde. Jeg skal først lægge is på. Det her er fandme en vild oplevelse at være herude. Det er ikke noget, man prøver hver gang. Jeg skal prøve en gang til mere. Det er fandme godt. Så og ikke mere, I skal ske noget, ligesom de har Bluebox.